reason. Jeg grinder helt til midnat. Der er stadig 4 timer tilbage. Fucking go. Thank you.
Fuck mit liv! Jeg var nummer to! Jeg havde en fucking windstreak på 3! Nu skal jeg bare håbe, at jeg kan få nogle mønter nok. Næstsidst! Okay, tredje sidst, det er altid noget. Irriterende. Thank you.
ikke mere, hvad jeg skal gøre. Jeg er så lort! Altid noget. Altid noget, man lige kunne vinde. Vi tager en sidste forsøg. Vi tager til sidste forsøg. Ja, lad os spille lige om lidt. Lad os spille lige om lidt. Vil du spille normal LOL, eller vil du spille normal, eller vil du spille TFT? Jeg vil tabe den her. Hvad er det her? Hvad gør det her? Normal LOL. Ja, lad os spille normal LOL lige om lidt. Jeg vil også være død. Jeg døde, ja. GG, good game. Jeg var lige på toppen til at spille TFT. Men hvad der? Ja, lad os spille normal LOL. Her er min account. Hvad nu det hedder, så... Du starter bare... Så vi kan bare starte game. Hvad nu det hedder. Hvad hedder du på LOL?
Jeg skal også lige købe nogle nye champions imens.